Ja, han skal suit bare helt koldt. Det er ret okay, nice. Ja, virkelig. Oh my god, du er næsten på 100 followers. Du har næsten 1100 followers, VP. Hvor det var sjovt. Jeg sad lige og så dit stream, så var sådan, han sagde sut helt kold. Kold måde. Teleport. Oh fuck, Timo G. What the actual fuck? Oh, get wrecked the gameplay. Prøv du mod Lars, eller hvad? Prøv lige at se det her. Han sutter næsten mere røv end Lars. Prøv lige at se det. Prøv lige at kigge nu. Og så kommer wrecked. Ja, prøv lige. Ja. Wrecked. Shit. Overlevede du? Ja, Fuck, det er dårligt. Fuck, det er dårligt. Sker der ikke? Også fordi der er 2 tops. Fuck, lav GP egentlig der. Han går ned i bot nu, I guess. Nå, ja, jeg har bullshit indtil det er nok. Fordi gangplanning kan er bare like Crystal og en flaske som 2 mana bots. Hvis jeg var dig, så havde jeg ønsket mig bedre net i julen. Shut the fuck up. Jeg har pay for the win. Ja, men Bedre net i julen. Det må være i den bord, jeg gør så. Det vil være en vinder en konkurrence. Hvad var det nu egentlig joken? Nej, det var et eller andet brugt. Ligesom din mor gamle. Fuck, det var vildt. Ja. Fordi jeg sagde, den er joke, den er brugt. Ligesom din mor. Nej, han skrev bare brugt. Ligesom din morkappe. Det skrev han. Nå, jamen det var fordi jeg sagde, at det der, at... Ja, det ved jeg godt. Og på grund af det blev ved at sige, bare brugt. Den er brugt. Hørt før, brugt. Der brugt. Men det er true, man hører det samme hele tiden. Ja, men fuck, det var godt alligevel. Det var så hyped.